Du skal hjælpe os med at fange... Are you gay? Din mor. Det skal jeg nok. Jeg er jo James Bond, så alt kan gøres. Nu er jeg klar. Din mor! Kom nogen, der råbte din mor. Det var ham, der skal fange. Din mor! Nej, din mor tog min yndlingsbriller. Yes, nu har jeg chancen. I believe I can fly. Altså, jeg tog bevis med hjem. Altså, jeg tog noget af hans hår. Altså, jeg kan ikke se hele håret, men det er et tegn på, at den er død.